Når du har fyldt cirka ballen halv op, så starter du bare din motor til at løfte vandet op i de her forskellige rør. Lad det begynde at risle rundt i systemet her. Og her kan vi næsten bedre se det her. Sådan du kan se, at alle rørene de giver vand ens mængde. Så kører bussen. Så skal vi have noget... Vi håber, de tester det. Så skal vi have noget gødning i. Og så skal vi have planterne op i til sidst. Her har vi så vores fertilizer, altså vores... Jam! Jam, siger Christina. Hvad har jeg fundet? Lav min arm. Gav sig blidt til mig. Vi har 90 liter vand. Mere kom det bare sig blidt. 80 liter. Okay, vi har 80 liter vand. Og hvor meget af det her skal vi så have i? Anja, altså jeg tager dig. 250 milliliter. Det var min at sige det. Og hvad hedder det der? Tyr eller ej? Pui-æ. Altså det hedder... gødning. A-gødning til hydrofonisk grøntsager. Så smider vi vores gødning i. Og lader det stå og cirkulere nogle gange. Ja, kom nu. Lev. Til fang ned, du er. Fang ned. Til der lort. Det er lidt af. Sådan, så skal det lige stå i 10 minutter og få lov til at blande sig. Så har vi gødning B. Vi har gødning A, det var det mørke, og så har vi gødning B til hydrofoniske grøntsager. Og vi tager 250 ml først. Og så blander vi det ved den første 250 ml sorte blanding lige før. Det blander vi over i vores store spand derovre. Her har vi Stefan, han kommer lige noget gødning B i her. Sådan der. Og igen, så venter vi lige 10 minutter, så det hele er blandet godt sammen. Det næste vi går i gang med, det er at klippe alle de her små kopper ud af det fælles bræt her. Så du får dem ud en for en, klar til at sætte op i vores hydrofoniske anlæg. Jamen, Stefan har så vist os, hvordan vi så sætter dem op i vores huller her med de helt nye små rødder. Man kan godt se, vi har lært mig. Ja, det er fint. Har lungebejde, her kører jeg lungen. Sådan fremdeles bare ned med alle dem der, den slags, i en række. Og så skifter du bare rækken efter hånden. Du har forskellige rækker. Når du har blandet dit vand, så tager du lige din måler og tjekker, at det også er de tal, der skal være. Og så kan du ellers bare begynde at passe det og vande det, som det skal. Og så er du klar til næste produktion.